Hej, jeg hedder Marie White, og det her er mine 5 gode råd til, hvordan du bliver et fantastisk forbillede for dine børn ved at være den bedste udgave af dig selv. Superforældreråd nummer 2. Du skal lytte til dine børn. Vores børn, de siger utrolig mange ting, og meget af det er bare sjov og ballade osv. Men når det er, de er triste og kede af det, så er der mange, der har tendens til at sige, lad nu være med at pylre, lad nu være med at pjat. Hold op med det skæveri, eller det kan du da ikke være ked af. Det er rigtig synd for vores børn, fordi vi negligerer deres følelser. Jeg siger ikke, at man nødvendigvis er en dårlig forælder, fordi man gør det. Måske er man bare fuldstændig udkørt den dag. Se video nummer 1 for, hvordan man kan komme af med den slags. Men det sker. Men det kunne være rigtig fint, hvis vi generelt set prøvede at være bedre til at lytte til, hvad det er, de siger. Fordi når vores børn, de er urolige og besværlige og kede af det og pyldrede, så er det som regel fordi, der ligger noget dybere bag. Vi kender det fra os selv. Hvis vi går og kæmper med nogle ting, for eksempel vores familieforhold, eller vi har været op og skændes med vores samlever, eller nogle venner, eller et eller andet, så påvirker det hele vores dag. Man har sådan lidt en mut fornemmelse i alt, hvad man laver. Og det kan være rigtig svært at slippe, uanset hvor hårdt man prøver. Det samme gælder for vores børn. Måske når det er, at de er sådan lidt sure og ikke gider spise, og bare driller og slår, og bare er lidt besværlige, så kan det være det, fordi de har haft en lidt skidt oplevelse tidligere på dagen. Måske var det i sidste uge. Måske er det, fordi de kom i tanke om, at bedstefar var død, eller et eller andet. Men vi bliver simpelthen nødt til at omfavne vores børn i de følelser, de har. Og vi skal lytte til, hvad det er, de siger. Vores børn, de siger meget mere, end bare de ord, der kommer ud af munden på dem. Især hvis de har den her restløse fornemmelse, så er det der, vores alarmklokker skal ringe. Altså hvis de slår, sparker og griner af det, så er det bare fordi, det er en del af deres udvikling, og så tager vi det med. Men hvis det er den her restløse fornemmelse, hvor de sådan, man kan heller ikke rigtig kontrollere dem, og der er ikke noget at snakke med dem, så er det som regel, fordi der er noget, de har behov for at snakke om. Så giv dig god tid til at lytte til, hvad det er, dine børn de siger, også når det er sådan lidt irriterende og meget upassende tidspunkter. Børn har ikke fornemmelse for den slags, de ved bare, hvordan de selv har det. Så giv dig tid til at lytte til dine børn, og det vil skabe en mere rolig og harmonisk stemning, og det vil give dig et bedre forhold til dem, fordi at de vil føle, at de bedre kan åbne op for dig, og de vil føle, at de bedre kan stole på dig. Så råd nummer 2 er, lyt til dine børn. Det var alt for nu, og jeg håber på at se dig til råd nummer 3, og jeg glæder mig til at dele nogle flere visdomsord med dig.